Hej, og i dag der skal vi lave en tips channel. Og der er nogle all-ins, altså det der nye all-in med pizzasmag og cheeseburger. Og så er der en med Chili Claus. Den nye med Chili Claus. Og så starter vi med pizza. Det er pizza. Og lad os smage. Det smager de krydderier, man putter på pizza. Man kan faktisk godt smage pizzaen, ja. Og den smager godt. Og så har vi den her cheeseburger her. Åh, den lugter af cheeseburger også da. Den lugter af McDonald's. Den lugter faktisk af McDonald's, den gør. Men hold da. Sådan smager cheeseburger. Det smager. Men det er bedre at smage cheeseburger, end man kan smage pizza. Nå, bedre. Og så har vi noget til Chili Claus. Chili Claus tipsen. Og den spørger jeg. Man kan godt smage det stærke i den, vil jeg sige. Men så slemt er det heller ikke. Man kan i hvert fald godt smage det stærke, men så slemt er det heller ikke. Men det var det, jeg havde for i dag, og I må rigtig gerne give et like, hvis I kunne lide videoen, og hvis I ikke kunne lide videoen, må I give et dislike, og I må også rigtig gerne abonnere. Så